Velkommen til den her video i dag. Det bliver faktisk en meget sjov video i dag, faktisk. Vi er blevet klippet og sådan noget. Ja, vi er blevet sommerklippet. Men den her video er i hvert fald blevet betalt af Kaptajn Underhyler. Og hvad er Kaptajn Underhyler, Mikkel? Det er en fantastisk animationsfilm, som faktisk kommer i biografen her den 1. juni. Mig og Mikkel, vi om nogen kan faktisk relatere til den her. Det er fordi, den handler om to fjollede drenge, som prøver på at hypnotisere deres skolerektor. Hvilket jo det så på en måde lykkedes. I kan prøve at se, hvor de prøver at hypnotisere. Ja, vi ser lidt klip her. Jimmy, gør noget! Læg den kuglepen her knold, eller vi hypnotiserer dig. Som I kunne se, så prøver det virkelig sådan på, vi hypnotiserer dig. Det er faktisk meget sjovt, fordi man kan sådan på nogen måde sige, at det lykkes. Jeg synes, I skal lægge mærke til den der dreng der, som har den grønne trøje på og sådan noget der. Prøv at sammenligne den med Emils Minecraft-karakter. Det er fuldstændig det samme, jo. Jamen, vi er bare ens. Men i hvert fald, I kan prøve at se, hvor de har prøvet på at hypnotisere ham, så kan I prøve at se, hvordan han så er blevet. Kaptajn Underhyler, du kan altså ikke flyve! Nu flyver jeg afsted som en strus! Wow, han er godt nok dum. Som I kan se, så er det altså en meget sjov film med en masse af sådan nogle sjove clips i, som det I lige så. Men de to fjollede drenge der, yes, de laver mange drengestreg, det gør I. Vi har faktisk en lille konkurrence til jer derude med den her film her, som er faktisk meget fed. Så vi synes, at I skal blive hængende, og så hopper vi faktisk direkte over i Minecraft. Ja, ja. Ups, så vi ender i Minecraft. Og yes, sir. Vi er faktisk inde i vores helt egen verden lige nu, så ja. Men som sagt, så havde vi den der konkurrence til jer der, og hvad går den ud på, Emil? Jamen, det er jo, at man kan vinde 4 biografbilletter til Kaptajn Underhyler. Haha, lige præcis. Hvis man altså bygger den flotteste Kaptajn Underhyler-figur ind i Minecraft, og det er det, hvad vi skal gøre nu. Ja, lige præcis. Mig og Mie, vi skal prøve at se, om vi kan bygge den flotteste figur. Eller vi vil gerne prøve at se, om vi kan bygge en figur af ham i hvert fald. Og så skal I derude faktisk bare også give det et forsøg. Bare bygge Kaptajn Underhyler-manden, der kommer et billede op af ham her. Ja, man har i hvert fald chancen for at vinde 4 biografbilletter, hvis man bygger en Kaptajn Underhyler, sin egen Kaptajn Underhyler-figur inde i Minecraft. Yes, så hop da ind i en singleplayer-verden, og så byg det, og så skal I faktisk gå ind på Instagram, og så skal I og hashtag det med Kaptajn Underhyler, og hashtag trierkonkurrence. Yes, det skal I gøre. Så læg billedet der op på Instagram og hashtag de der ting, og så trækker vi en vinder. Så, men vi skal simpelthen prøve at bygge Kaptajn Underhyler. Og ved du hvad, jeg bliver ved med hele tiden at se ham drengen der fra Kaptajn Underhyler der. Jeg synes lige, at I skal prøve at se. Emil, prøv at stille dig herop. Derovre, sådan der. Så prøv at se Emil, sådan der. Og så prøv at se ham drengen her. Han er derovre. Prøv at se, hvordan de ligner hinanden. Det er jo helt vildt. Sådan, altså, what? Men det er faktisk lidt sjovt, fordi at ham der skolerektoren der, som de prøver på at hypnotisere til at blive en superhelt, han er jo sådan en rigtig streng person altså det er han i hvert fald i starten, der er han sådan en rigtig streng rektor, som bare gør det hele surt for alle eleverne, men man kan vel sige, at de der to fjollede drenge, de er også selv med til at gøre det surt, fordi de laver jo hele tiden drengestreger, det gjorde de i hvert fald. Nå, Emil, vi skal i gang. Vi skal prøve at bygge den der Kaptajn Underhyler-mand der, altså skolerektoren i Superman. Eller ikke Superman, men du ved, i heltemål. Vores egen Kaptajn Underhyler. Lige og præcis. Jeg synes, Mikkel, vi prøver at bygge en hver. Ja, og du bygger en derover, og jeg bygger en her. Hva? Okay. Det er fordi, jeg tænkte nok, så kunne vi nok ikke enes så meget, hvis det var, at vi byggede den sammen og sådan noget. Ej jo, det kunne vi nok godt. Vi plejer altid at kunne enes, men tænk bare, vi har to forskellige byggestile, Emil. Ikke også? Og jeg ved ikke, hvordan jeg skal starte. Okay, jeg ved, hvad jeg skal bygge. Jeg ved lige præcis, hvad jeg skal bygge. Okay. Vi skal have noget. Han har noget rødt kaffeværk, og så har han nogle hvide underbukser. Og det er faktisk underbukserne, som han er opkaldt efter jo. Kaptajn Underhyler. Ja, I ved, hvad jeg mener. Det siger lidt ud fra, hvordan han ser ud i hvert fald. Lige præcis. Og så skal vi have sådan noget der. Som det, jeg tror, det der, det bliver huden. Og det passer jo helt perfekt. Okay, og så skal vi sådan set bare starte med benene, tror jeg. Så hvis tror vi bare starter med det. Ja. Okay, jeg kan slet ikke finde ud af at bygge en ordentlig figur. Jeg tror, I derude, I er meget, meget, meget bedre til det, end jeg er. Det her, det bliver godt nok. Det bliver ikke godt. Det kan jeg allerede se. Åh, ja. Jamen, hvor langt er du? Man må ikke kigge, Mikkel. Må man ikke det? Jo, selvfølgelig. Ja, det tænker jeg nok også. Det bliver genialt, det her, det gør. Det bliver mit også. Okay, så lige nu der er jeg i gang med at bygge underbukserne på mig. Jeg synes faktisk allerede, det ser fuldstændig sindssygt ud, det her jeg er i gang i. Hvordan går det for dig, Emil? Det er perfekt. Altså, det går super duper godt for mig. Okay.
Nå, men i hvert fald... den havde du ikke lige set komme med, hva'? Nej, nej, nej. Men i hvert fald, så kunne det være så mega, mega fedt, hvis jeg gad at deltage i den her konkurrence, så, så er mig og Emil heller ikke de eneste, der bygger ham og sådan noget. Så, ja. Og når nu I allerede er inde på Instagram, så smid da også lige et follow på vores profiler, så kan I følge med i vores billeder og sådan noget. Ja. Yeah. Og sådan noget der. Sådan der, okay. Hvor... han mangler lidt for mig. Så har vi bygget lidt videre, og det er altså sådan her, min den ser ud nu. Og jamen altså, det, jeg synes den er så genial. Altså prøv at se her en gang, og jeg har bygget lidt 3D-agtigt ind i det på den synes her. Synes du det er genial? Ja, jeg synes det er meget genialt, Emil. Så må du selv vurdere, hvad du synes. Ja, så synes jeg du skulle kaste kig over til min. Ja. Skal det? Ja. Okay, det kan jeg godt, jeg skal bare lige hurtigt. Det der, det er sløjfen der, tror jeg. Sådan der. Hvad er det der, Emil? Det er Captain Underhyla. Ja, okay. Det bliver da rimelig cool, gør det ikke? Jo, det er cool nok, det er cool nok. Det må jeg sige, Emil. Tak. Nu regner det. Kan vi ikke lige hurtigt gøre det til dag? Jo, selvfølgelig. Eller ikke til dag, men til dejligt vejr. Dejligt vejr og solskin. Så der, så skal vi også lige hurtigt hans arm ud her. Så den bygger vi jo sådan set bare, det bliver sådan nogle spaghetti arm. Sådan nogle her. Sådan der, det bliver sådan nogle her arm her. Ja, det bliver super godt, det bliver fantastisk. Og det bliver faktisk sådan nogle arme, nu skal jeg lige prøve at se her. Jeg tror faktisk allerede, jeg har lavet fejl i det. Har du det? Sådan der, ja. Sådan der. Jo, det bliver meget godt, Emil. Og så skal gør det bare? Ja. Bare vent og se. Nå. Du kan bare vente og se, du kan. Sådan der. Ja. Yeah. Okay, det er meget godt det her. Det er fantastisk. Mikkel, jeg er færdig. Er du færdig? Jeg er seriøst færdig. Ja, jeg er lige blevet færdig, du. Ja, yeah, det er jeg også. Så... Ej. Griner du af min, eller hvad? Hvordan er det din kamp til en underhylder, seriøst? Jeg ved det ikke, Emil. Hvor har du den der mund fra, Mikkel, om jeg må spørge? Overhovedet ikke fra dig, Emil. Nej, det er jeg glad for. Men, men prøv at se min. Jeg synes faktisk, din den er meget cool. Men jeg synes, er den cool? Jeg synes, min den er... Jeg synes, din den ser meget sjov ud, Mikkel. Synes du, den ser sjov ud? Er det negativt? Hvad synes du om kappen om bag på min her? Den er fed. Du skal ikke se om bag på min, fordi... Der er... Emil, du skal ikke kigge. Du skal ikke kigge. Er du sikker på, at den er færdig? Ja, jeg vil bare være færdig samtidig med dig. Ja, det kan jeg godt forstå, men anyway. Ja. Det her det er jo så vores forsøg på at bygge vores egen kaptajn underhyler i Minecraft. Ja. Og det som vi så skulle gøre, hvis vi var jer, vi skulle så tage et billede af det, og lægge det op på Instagram med hashtag trier konkurrence og hashtag kaptajn underhyler. Så ja, endelig gør det at deltage nu i konkurrencen. Det kunne være så mega fedt at se alle jeres forslag til, hvordan man kan bygge sådan en figur her. Det kunne være rimelig sjovt. Og jeg lover jer, I bygger dem garanteret bedre end os. Men for sjov skyld, så hop det også ned i kommentarfeltet, og så skriv, hvem er mig og Emils, der er pænest? om det er Mikkels eller Emils. Lige ja, herovre. Lige præcis. Men i hvert fald, ja, hop den og deltage i den konkurrence der. Ja. Gør det. Det kunne være mega cool. Og så trækker mig og mine venner, som vinder 4 biografbilletter til den her Kaptajn Underhyler film. Og den er mega sjov. Ja, vinderen offentliggøres på Instagram, når filmen ligesom har fået premiere i juni måned. Yes, så. Lige præcis. Men ja, vi ses i næste video. I må have det fantastisk. Husk endelig, at I kan subscribe på kanalen lige her. Og så kan du blive en del af den dejlige Trier-familie. Og så kan du se vores anden video lige her. Og så husk nu at være gode ved hinanden. Der skal være plads til alle sammen. Lige præcis. Vi ses alle sammen. Hej!